Sig hej til mor. Ja. Ja. Kan du sige hej til mor? Se, kan du sige hej til mor? Kilbas. Ja, det kan du sige hej til mig? Se din mor der. Ja. Hvor du kan. Se en lille kølbas. Nu er lidt fugtigt der på munden, hva'? Hvad? Din lille bandit. Hvor er det sjovt. Hej mor. Hej mor. Ja, hej. Se din mor derinde. Lille hilsen fra København. Og alt går godt. Katten og leger, som om de er de bedste venner. Lidt hårdt en gang imellem, men de hygger sig. Vi hygger os. En dejlig kat at have. Jeg beholder den. Håber hun har det godt. Ciao. Sig hej til mor. Sig farvel til mor. Kom. Onkel Mikkel gider ikke lege mere. Din lille kælbas. Chill.